Hej med jer derude. Hej Danmarks dyrerettighedsbevægelse, tror jeg, det er, jeg skal sige. Jeg har det lidt mærkeligt med at filme den her film, men jeg har en hel masse, jeg gerne vil sige. Og jeg synes simpelthen, det er for meget til at skrive det ned, så nu prøver jeg med at lave sådan en video her. Det er ikke noget, jeg har gjort før, men nu prøver jeg. Og grunden til, at jeg laver den her video, det er egentlig fordi, jeg føler, at der er noget, jeg lidt har min pligt til at dele med jer. Som mange af jer nok ved, så har jeg været ansat i Dyrenes Alliance siden september i 2022, altså sidste år, og har arbejdet der et års tid, og det gør jeg ikke længere. Og jeg føler en forpligtelse til at fortælle jer, hvorfor. Det er nu cirka 1,5 måned siden, at jeg stoppede med at arbejde der, og jeg har gået meget og tænkt over, om jeg skulle sige noget, hvad jeg skulle gøre, hvordan jeg skulle håndtere det, fordi jeg har ikke lyst til at kreere et eller andet stort drama. Så jeg har virkelig brugt meget tid på at tænke over, om jeg bare skulle være stille og ignorere alt, hvad der er sket, eller om jeg skulle tale højt. Og hvis I ser den her video, så betyder det jo så, at jeg har besluttet mig for at dele mit oplevelse. Hvis jeg kigger meget ned undervejs, så er det fordi, jeg har en hel masse noter, jeg har skrevet ned, og jeg vil gerne prøve at gøre det relativt hurtigt. Men nu må vi se, hvordan det går. Ja. Som sagt, så startede jeg med at arbejde i Dyrenes Alliance i september 2022. Og jeg har egentlig en følelse af, at de sådan ting, jeg har oplevet i Dyrenes Alliance, har egentlig fra start af ikke altid været lige professionelle. Det starter egentlig allerede før jeg bliver ansat, hvor der går over 3 måneder fra min sidste jobsamtale, til jeg hører noget fra dem, og hører, at jeg rent faktisk er blevet ansat. I den her periode, hvor jeg går og venter, der er jeg til en sommerfest med Dyrenes Alliance, hvor generalsekretæren for foreningen trækker mig til side og siger, jeg vil bare lige sige, at du skal ikke være så bekymret. Du har nok fået jobbet, man kan ikke love noget, jeg kan ikke sige noget, du må ikke sige til nogen, vi har snakket sammen, men du er i hvert fald øverst på listen. Og jeg kan bare huske, at jeg tænkte, at jeg synes, det var ret uprofessionelt, også fordi jeg på det tidspunkt slet ikke vidste, om jeg ville få jobbet, og jeg tror, der gik i hvert fald en måned fra det, til jeg hørte noget fra dem og fik jobbet. Men da jeg så fik jobbet, så var jeg egentlig bare så glad, så tænkte jeg ikke så meget mere over det. Helt til at starte med, så blev jeg også af Dyrenes Alliance sådan presset lidt op i hjørnet og sagt, at jeg skulle stoppe med at lave civil ulydighed, hvis jeg ville have jobbet. Og det havde jeg det ret ubehageligt over, men jeg gav egentlig efter, fordi jeg så gerne ville have det her job, og fandt så senere ud af, at det ikke er noget, at de har ret til at gøre, og i samarbejde med min fagforening, så fik jeg dem så til at trække det her krav tilbage. Helt i starten, der lå jeg også mærke til en del sådan strukturelle problemer i foreningen, som at det er en ungdomsforening i DUF, Dansk Ungdomsfællesråd, men til trods for det, så er langt de fleste af bestyrelsesmedlemmerne i foreningen over 30 år. De har også ladet folk over 30 år stemme til generalforsamlinger, selvom at man typisk ikke gør det som en ungdomsforening. Herudover så blev generalforsamlingerne i foreningen ikke rigtig annonceret nogen steder. Det var der ikke rigtig kutyme for, at man gjorde, og jeg fik rigtig meget sådan en følelse af, at det var noget, man meget intentionelt lod være med at gøre, for at der ikke var mange, der dukkede op til generalforsamlinger, og på den måde så kunne man holde magten over foreningen ret centraliseret. Nogle af de her ting er blevet ændret en lille smule på, efter mig og en kollega påpegede, og jeg synes, det var ret underligt, men det var bare nogle af de her små ting, som skete sådan i starten. Noget andet er også, at nu ved jeg lige nu, der er den nuværende forperson for bestyrelsen i Dyrenes Alliance samtidig også ansat som en del af ledelsen. Herudover så er det også den person, som agerer som tillidsrepræsentant i foreningen lige nu, så der er rigtig mange af de her overlappende roller, som kan gøre, at det er svært at tale med nogen om konflikter i foreningen. Og det har især været svært her på det sidste, fordi der ikke har været en, jeg har følt kunne være en person, jeg kunne gå til. Fordi de konflikter, der har været i foreningen, som jeg kommer ind på lidt senere, har været med ledelsen. Og når tillidsrepræsentanten så både sidder som forperson for bestyrelsen og en del af ledelsen, så er det ikke lige den person, man måske har mest lyst til at snakke med. I starten af min ansættelse,
der ville mig og en kollega også gerne, vi tilbød at forsøge at opdatere lidt på foreningens politikker, som vi følte var en lille smule outdated. Der var en masse sådan lidt mere sådan lavpraktiske ting, som sprog og sådan nogle ting, men noget af det andet, vi også godt ville opdatere, det var, at Dyrenes Alliance brugte ret meget tid på at snakke internt omkring, at vi gerne ville være normkritiske, vi ville gerne være intersektionelle, og vi ville gerne sørge for at kæmpe imod alle mulige former for diskrimination. Og det kunne vi godt tænke os at skrive ind i vores politik, og gøre vores politik lidt mere både intersektionel, men også abolitionistisk. Og det mødte vi rigtig meget pushback over. Og det var jeg meget overrasket over. Og især så var der mange, der ligesom satte hælene i, da vi begyndte at snakke om feminisme, og vi fik faktisk noget feedback på, at der var flere i foreningen, der slet ikke kunne se sig selv i feminisme. Og alle de her ting, var ting, der skete lige i starten af min ansættelse, som jeg synes var underlige, men som jeg sådan lidt bare... Så jeg synes, det var lidt frustrerende, men jeg accepterede også, at altså, til trods for, at det var mit drømmejob, så var det jo stadig bare et job, og vi kunne ikke være enige om alt. Så kommer vi så til februar i år, så det har været en 4-5 måneder efter jeg er blevet ansat. Og der oplevede jeg i virkeligheden det, jeg bare vil kalde gaslighting fra vores generalsekretær. Jeg blev lige pludselig fortalt, at vi havde haft nogle samtaler, som vi ikke har haft, altså som jeg overhovedet ikke kan genkende, at vi har haft. Og de skulle dreje sig om min adfærd, at jeg skulle have konfliktoptrappende adfærd. Og det her, det er noget, jeg overhovedet ikke... Altså, jeg føler, det er noget, jeg ville kunne huske, hvis jeg havde snakket med min leder om, at der har været adresseret min adfærd, og det er ikke noget, der er sket. Men jeg blev fortalt, at vi har haft flere samtaler, og nu vil han lige bringe det op igen. Så blev jeg samtidig fortalt, at det var ikke noget stort problem. Han ville bare snakke med mig, og vi havde en god snak. Jeg anerkender, at jeg kan godt være lidt direkte nogle gange, så vi havde en fint snak omkring, hvordan vi kunne håndtere det. Og så blev det, så fik jeg at vide, at det var ikke noget, jeg skulle bekymre mig mere om, og det var ikke noget stort problem eller noget nævneværdigt. Og så gik der et par uger, tror jeg, og så lige pludselig så i min e-mail, så modtog jeg en skriftlig advarsel. En skriftlig advarsel, hvor der stod, at som jeg jo havde fået at vide, så modtog jeg den her skriftlige advarsel. Det var der aldrig nogen, der havde fortalt mig. Og at det drejede sig om den her konfliktoptrappende adfærd. Og hvis ikke at det blev rettet op på, så kunne jeg risikere at blive fyret. Der blev jeg ret sådan chokeret. Jeg var øvrigt sygemeldt, tror jeg. Jeg var forkølet og var syg, da jeg modtog den her e-mail. Så jeg var meget sådan forvirret over det. Og der var ikke noget konkret i den. Og efterfølgende, der havde jeg gentagne møder med ledelsen, hvor jeg spurgte ind til, hvad det var, jeg havde gjort, fordi jeg synes, det var lidt svært at rette op på min adfærd, hvis ikke jeg vidste, hvad det var, hvad jeg havde gjort. Og til trods for, at de blev med at sige, at jeg nok skulle få nogle konkrete eksempler, så fik jeg det aldrig. Så jeg har fået den her skriftlige advarsel tilbage i februar, hvor jeg aldrig fik at vide, hvad jeg har gjort. Der var aldrig nogen, der spurgte om min side af sagen, altså i de her hændelser, fordi jeg ved ikke, hvad hændelserne var. Og det var ret ubehageligt, og resulterede faktisk i, at jeg måtte sygemelde mig i nogle uger i hvert fald. Jeg kan ikke huske, om det var et par uger eller en måned med stress, fordi jeg fik så alvorlige fysiske stresssymptomer af, som jeg ikke kunne komme på arbejde. Så det var sådan lidt det, der har ledt op til det, som så er startet, som har lagt før det forløb, som jeg nu vil beskrive, som har ledt op til min opsigelse fra Dyrenes Alliance. I udgangen af marts, der lå jeg mærke til, at der blev skrevet noget på vores interne chats i foreningen, om at vores lokalkoordinator ikke havde fået udbetalt løn. Der var nogen, der skrev, hey, jeg har ikke fået løn, hvad sker der? Og det viser sig så, at en lokalkoordinator i foreningen, dem som er ansat på relativt få timer, de ikke havde fået udbetalt deres løn til tiden. Og der blev snakket lidt frem og tilbage, og så gik der en uges tid eller sådan noget, og så fik de deres løn. Og det var noget, jeg lå mærke til, men jeg var ærlig at sige, at det var lidt i nogle chats, jeg ikke var involveret i, så det var ikke, og det rørte jo ikke mig personligt så meget, så på den måde, så lå jeg det lidt bare sådan gå. Jeg blev mærke i det, men jeg lå det lidt bare gå. Så kom udgangen i næste måned, april, så var der lige pludselig heller ikke løn på min konto. Og det synes jeg jo var
lidt bekymrende, men jeg fik at vide af ledelsen, at det var ikke det var ikke noget, de havde kontrol over. Der var sket nogle fejl med learningssystemerne, og at de nok skulle rette op på det, og det var ude af deres hænder, at det var kommet for sent, at lønnen ikke var kommet til tiden, og der gik jeg ud fra, at de fortalte sandheden. Så da lønnen så kom nogle dage efter her, der tror jeg, at det var et par dage, lønnen var forsinket, så glemte jeg alt om det igen og tænkte, okay, det er, hvad det er. Så kommer vi til næste måned, udgang af maj måned, og igen, så kommer der ikke løn ind på min konto. Her begynder jeg at være sådan ret frustreret. Jeg var ikke den eneste, vi var en del medarbejdere, der var ret frustreret her, fordi vi arbejder i en NGO i dyrerettighedsbevægelsen. Jeg tænker, at de fleste af jer nok godt kan regne ud, at vi ikke svømmer i penge, og får i hvert fald ikke nok penge udbetalt til, at man kan have den store opsparing. Så det er ret stressende ikke at kunne betale sin husleje til tiden, i hvert fald ikke uden for mit vedkommende, at kontoen går i minus. Og så begyndte vi også ligesom at lægge mærke til, at det virkede som om, at ledelsen ikke rigtig talte sandt om de her ting. Først så var der stadig den her forklaring om, at det var på grund af vores lønsystemer, at vi ikke havde fået løn til tiden. Men så begyndte jeg selv at kigge lidt ind i det og kunne se inde på vores lønsystems hjemmeside, at de ofte får henvendelser omkring problemer med lønudbetaling, og vil understrege, at de rører slet ikke vores penge, de laver bare lønsedler. Så det kunne ikke være der problemet lå. Da jeg så adresserede det her til ledelsen, så var det sådan, nej, det var heller ikke det. Det var faktisk, fordi der har været nogle uforudsigelige udgifter, som de havde været nødt til at betale, og derfor så var der lige noget skævhed, og det var også noget med, at nu var det her år slut økonomiår, eller hvad man kalder det, slut, og derfor så var der noget forsinkelse i forhold til, hvornår de havde de sidste udgifter, hvornår de begyndte at få funding ind igen og sådan noget. Men der blev ved med ligesom at være sådan ting, der ikke rigtig hang sammen, og vi blev ved med at få at vide, at når vi får i morgen kommer lønnen helt sikkert, og så kom den ikke, og så i morgen får I den helt sikkert, og så kom den igen ikke. Og det var ret ubehageligt, fordi man kunne ligesom, det var meget tydeligt, at der blev lovet over for os, at de lovede os ting, de ikke kunne holde. Vi havde nogle samtaler med ledelsen på det her tidspunkt om, at det var virkelig vigtigt for os, at vi kunne have noget åben kommunikation, og vi vidste, hvad der skete. Og det blev også understreget, at der var ikke nogen af os, der arbejdede i Dyrenes Alliance for lønnens skyld. Men når vi trods alt har et fuldtidsarbejde, så er vi afhængige af vores løn. Og hvis de bare havde været åbne omkring de her problemer, så kunne vi måske prøve at finde nogle løsninger i fællesskab, så at vi ikke stod i den her situation. Eller om ikke andet, så ville det være fedt, hvis de kunne kommunikere i bedre tid, sådan at vi kunne forberede os på og måske låne penge af vores familie eller et eller andet, hvis det var, at vi ikke kunne betale husleje den første i måneden. Der blev også sådan foreslået, at vi skar ned på nogle udgifter, for eksempel udgifter til kontorer, eller det ved jeg ikke. Altså vi snakkede om forskellige ting, vi måske kunne gøre for at skære ned på udgifter, men så snart at lønnen den blev udbetalt, så fik vi at vide, om vores økonomi har aldrig været bedre, og så lavede man nye kontorer og løbende begyndte at ansætte flere mennesker, som jo var lidt underligt. Var vi nogen, der synes, og som jeg synes. Og de omstændigheder omkring det her var personligt rigtig stressende. Det var rigtig stressende for mig at ikke kunne betale mine regninger. Det var rigtig stressende at opleve, at ledelsen gentagne gange løg over for os. Der var ikke den store konflikthåndtering andet, end der var nogle sådan Q&A-møder, som egentlig bare var en monolog fra ledelsens side, og hvor alle kritiske spørgsmål bare lidt blev faret væk, og der blev lavet en masse undskyldninger, og det resulterede i, at jeg igen faktisk begyndte at få alle de her stresssymptomer, meget fysiske stresssymptomer, og måtte sygemelde mig igen fra arbejde. Så blev jeg raskmeldt igen, der gik noget tid. Vi fik faktisk løn til tiden et par måneder. Og så kommer vi til udgangen af august måned. I udgangen af august måned, der oplever vi endnu en gang, at der ikke er løn på vores kontoen. Dagen før, at vi ikke får udbetalt løn, det skulle vi få den 31. august, så det vil sige den 30. august, så kommer der en besked i vores interne systemer, om at der muligvis kunne være nogle forsinkelser i forbindelse med lønudbetaling, men det blev beskrevet som sådan in the unlikely event of a delay.
Der blev skrevet nogle gange på engelsk i vores systemer, så det blev beskrevet som meget usandsynligt her den 30. august, at vi skulle få, at vores lønninger blev udbetalt for sent. Men så fortalte de lidt om, at hvad stor var chancen så for, at vi ville få det på andre tidspunkter, hvis det var, hvilket jeg synes var lidt underligt. Der var sådan så mange procent sandsynlighed for, at I får det den her dag og den her dag, og det var sådan lidt mærkeligt. Jeg havde ekstremt travlt i den her periode, så jeg valgte faktisk at bare lidt ignorere det og bare håbe på det bedste, at lønnen kom ind. Og den 4. september så var jeg i kontoret, da foreningen modtog en bekræftelse af, at vi havde fået godkendt en fondsansøgning. Og det var mega fedt, og folk var super glade, og så blev vi så forsikret om, at nu kunne vi blive udbetalt løn. Men det synes jeg bare, begyndte jeg var så, det er lidt underligt, at vi nu får den her, når nu kan vi udbetale jeres løn, som i øvrigt først kom en del senere, for der går noget tid før, at man får godkendt en fondsansøgning til, at pengene rent faktisk bliver udbetalt til foreningen. Og det, jeg synes, der var rigtig underligt, det var, at det var den 4. september, at vi fik at vide, at vi havde fået godkendt det her grant. Men den 30. august, så blev det omtalt som in the unlikely event of a delay. Og jeg spurgte lidt ind til det, og så var forklaringen egentlig, jamen vi havde faktisk ikke nogen penge på kontoen der den 30. Og det jeg jo så også må bekræfte, og jeg har set dokumentation på tidligere, det er, at vi vidste faktisk heller ikke, om vi ville få det her grant. Så frem til den 4. september, så var der faktisk slet ikke nogen, der vidste, om vi ville kunne få løn. Alle medarbejdere, der var ingen, der vidste, om nogen af medarbejderne ville få løn. Så fik vi heldigvis det her grant. Men det synes jeg også var lidt ubehageligt at spørge ind til sådan, hvad så, hvis ikke vi havde fået det, hvad så? Så havde de haft nogle låneaftaler i stand, men da de fandt ud af, at vi havde fået det her grant, så ville de ikke låne os pengene alligevel. Men det hænger jo heller ikke sammen, fordi vi vidste ikke, at vi ville få pengene der, hvor vi skulle få udbetalt lønnen. Så jeg tror ikke, de låneaftaler var på plads. Ja, så det var en meget mærkelig situation. Og til trods for, at vi havde fået godkendt det her grant, så havde vi jo så altså stadig ikke fået pengene. Og så skulle jeg dagen efter afsted til Luxembourg på International Animal Rights Conference, hvor vi var 15 personer afsted for Dyrenes Alliance, som jeg var ansvarlig for. Og på den her konference, der var aftalen ligesom, at foreningen betaler for alt. Det vil sige, at de betaler for transport, overnatning og mad på turen, og selvfølgelig billetter til konferencen. En smule af de her udgifter, de var betalt på forhånd, som f.eks. billetter til konferencen og noget af transporten. Det var ikke alt transporten, der var blevet betalt endnu, så lige inden vi skulle afsted, og vi havde ikke nogen penge på kontoen, så jeg kunne lige pludselig ikke betale for ting længere, der skulle jeg bestille togbilletter for Dyrenes Alliances kort. Så der var en anden medarbejder, der måtte lægge ud for de her billetter, og så få, det var næsten 4.000 kroner, og så få pengene tilbage i kontanter fra, hvad vi nu lige kunne samle ind fra indsamlingsbøtter i kælderen og på kontoret rundt omkring, hvor vi fandt de her kontanter, som min kollega så kunne få tilbage. Dagen inden vi også skulle afsted, der skulle jeg i kontakt med hotellet, som vi skulle overnatte på, fordi at jeg skulle ændre nogle værelser eller et eller andet. Og så blev jeg så fortalt, at hotellet faktisk slet ikke var blevet betalt. Og jeg kommer i kontakt med ledelsen, og så siger de, det er fint, det fikser vi. Det vi gør, det er, at vi sætter en international bankoverførsel i gang. Og så tager vi et screenshot af, at det har vi sat i gang. Fordi der går nemlig et par dage, før det trækker pengene. Så man kan godt sætte den her overførsel i gang, selvom der ikke er penge på kontoen. Og så sætter vi screenshotet afsted, så kan de se, at pengene er på vej, selvom vi ikke ved, om de kommer til tiden. Så det var det, der blev gjort. Jeg havde det rigtig mærkeligt med det, og da jeg kom derned, så blev jeg også flere gange rykket fra hotellet om, at der ikke var blevet betalt, og vi sendte dem videre til ledelsen, fordi det jo ikke er mig, der skulle håndtere det. Men det var ekstremt ubehageligt at bo på et hotel med 14 andre, som jeg var ansvarlig for, uden at det var blevet betalt, og med en frygt for, at vi kunne blive smidt ud at any point. Det blev vi heldigvis ikke, de var rigtig søde, men jeg blev kontinuerligt kontaktet, også da vi kom hjem, både på mail og telefon fra det her hotel, der ikke havde fået deres penge, og som ikke kunne komme i kontakt med DA's ledelse, når de prøvede. Også selvom jeg prøvede at facilitere kontakten. De fik så heldigvis deres penge den 19. september, hvor vi endelig også fik vores løn, næsten 3 uger forsinket.
Og den her forsinkelse i lønudbetalingen, den resulterer jo så i, ikke nok med en konto, der går i minus, men det er jo ikke alle, der har mulighed for at trække over på deres konto, som jeg har. Så jeg havde en kollega, der fik trusselsbrev fra deres udlejer om at risikere at blive smidt på gaden, og mange andre ikke særlig behagelige konsekvenser, når det er, at man ikke får sine penge, som man er afhængig af. Så det var rigtig ubehageligt, og da vi var afsted på den her konference, der skulle jeg også betale for mad, og det kunne jeg jo ikke, for jeg havde ikke nogen penge på min konto. Så vi endte med at være afhængige af, at der var en af de frivillige, der måtte lægge ud for alle vores udgifter, som jo er ekstremt, det er jo pinligt, når man er den, der er ansvarlig, og det virkede bare som om, at hver gang jeg ringede hjem til ledelsen, og var sådan, hvad fanden skal jeg gøre, så var de bare sådan, nå, det finder jeg nok ud af. Jamen, det er jo også vores ansvar, så du skal ikke bekymre dig. Til trods for, at det var mig, der stod der og skulle opleve alle de her konsekvenser. Så ja, det var ikke særlig behageligt, og jeg endte med endnu en gang, da jeg kom hjem fra den her konference, at få alle de samme stresssymptomer tilbage, og igen måtte sygemelde mig. Udover de her forsinkelser, så er jeg faktisk også blevet gjort opmærksom på af nogle tidligere kollegaer, at igen her i slutningen af oktober, så blev folk heller ikke betalt til tiden. Så det er altså 5 ud af 10 måneder i 2023, halvdelen af gangene, at DA har skulle udbetale løn til deres medarbejdere, er det ikke sket til tiden. Den her sidste forsinkelse af lønudbetaling, den kreerede noget konflikt mellem ledelsen og en håndfuld af medarbejderne især. Og det gjorde den jo, fordi at der hele tiden var de her løgne om, hvornår lønnen skulle komme, og hvorfor den ikke var kommet, og vi blev ved med, jeg tror, at det var en 3-4 gange, at der blev sat en dato på, at her får I hvert fald jeres løn, og så kom den bare ikke. Og det var så, man bliver så opgivende, når det er, man ikke kan stole på sin ledelse, og de ikke bare kunne sige tingene, som de var. Vi vidste, at det grant, der kom ind, det var på knap 400.000. Og samtidig så ved jeg, at vi på det tidspunkt havde lønudgifter for omkring 200.000 om måneden. Og så spurgte jeg jo sådan ind til sådan, hvad betyder det så, at det grant, vi lige har fået her, at det kun kan dække for 2 måneders løn? Og så sagde de ja, det er rigtigt nok. Men på et tidspunkt i november, der var de sikre på, at vi ville få noget funding igen. Og så var jeg jo så lidt, det betyder jo bare, at vi ikke kan få udbetalt løn i udgangen af oktober. Men det blev lidt sådan faret væk, og til trods for det, at det allerede de blev gjort opmærksom på det dengang af mig, jeg ved, der er andre medarbejdere, der også gjorde opmærksom på det her, så var det først den 31. oktober, altså den dag, at mine tidligere kollegaer skulle have udbetalt løn, at de blev gjort opmærksom på, at der ville komme en forsinkelse, og det var igen på grund af nogle uforudsigelige udgifter, som de slet ikke kunne have vidst i Dyrenes Alliance, til trods for, at vi vidste det allerede i starten af september. Da alt det her det foregik, så prøvede vi virkelig meget. Vi var en gruppe medarbejdere, der havde det rigtig skidt over det her. Vi ligesom støttede hinanden og snakkede meget sammen, og vi prøvede virkelig på at komme i kontakt med ledelsen. Vi sendte beskeder til dem, om vi gerne ville have møder. Vi forsøgte at få opdateringer ud omkring situationen, da vi ikke havde fået løn endnu, og der kom simpelthen ikke nogen opdateringer, mindre vi spurgte om det. Først efter vi havde sådan gjort det meget, meget tydeligt, at vi har så brug for, at de kommer af sig selv, og vi ikke skal trække information ud af dem, så begyndte de at lave sådan nogle meget tydeligt chat-GPT-genererede beskeder, som de så ellers bare copy-pastede det samme dag for dag ind i vores interne beskedssystemer, som føles ikke særlig sjovt, meget upersonligt og med meget lidt forståelse for den situation, som de satte os medarbejdere i. På et tidspunkt så sender de faktisk en besked ud, hvor de vil gøre ansatte opmærksom på, at skulle man udeblive for arbejde på grund af de manglende lønudbetalinger, så risikerer man at blive fyret. Så risikerer vi at blive fyret. Og det kan jeg bare huske, at jeg tænkte, det var vildt, at de i stedet for at prøve at have noget kommunikation, noget snak og noget forståelse for, hvor ubehageligt det er for deres medarbejdere ikke at have den her lønsikkerhed, og ikke have nogen former for kommunikation med vores ledelse, så tror de med at fyre os i stedet for. Jeg var fuldstændig blæst bagover, da vi fik den besked.
Men ja, vi blev ved med at prøve at få nogle møder sat op med dem, også fordi vi kunne også mærke ind i os, vi blev mere og mere frustrerede, så det blev sådan en stor konflikt, og det ville ikke tale med os. Men de blev ved med at sige, at de havde ikke tid til at holde møder. Vores ugenlige kontormøder, som vi ellers holder, hvor vi snakker om ting, blev ved med at blive aflyst. Så på et tidspunkt, så var der et kontormøde, der ikke var blevet aflyst. Men så var der kom der en besked ud indenom, at de ville rigtig gerne have, at man sagde til, hvis det var, at man skulle med til det her møde, fordi at de havde der var nogen af os, der skulle have nogle interne orienteringer, nogle individuelle orienteringer. På det tidspunkt var jeg sygemeldt, så jeg meldte faktisk ikke tilbage, fordi jeg var sådan lidt, jeg er ikke sikker på, at jeg kan overskue det. Så kom vi til dagen, og så tænkte jeg alligevel, måske var det faktisk godt at komme med til det her møde, fordi at så det kunne være, at det kunne give mig lidt ro og prøve at forstå, hvad det var, der skete, og rent faktisk snakke med dem. Men fordi jeg ikke havde deltaget i en individuel orientering, som jeg åbenbart var en af dem, der skulle have haft, vi fandt så senere ud af, at dem, der skulle have haft de her orienteringer, det var tilfældigvis præcis de personer, som har skrevet ud i vores interne chats med bekymringer omkring de her manglende lønudbetalinger og stillet en del spørgsmål, og det var kun os, der skulle have de her orienteringer. Og fordi jeg ikke havde fået den, så måtte jeg ikke komme med til mødet, og det gjorde sig gældende for flere af mine andre kollegaer også, at de ikke måtte komme med til vores helt almindelige ugenlige kontormøde, hvor vi aldrig nogensinde skulle deltage, eller aldrig nogensinde skulle tilmelde os for at kunne deltage. De flyttede også online mødeplatform fra en, hvor man bare kunne joine, til en, hvor man skulle i et venterum lige omkring det. Så det var meget tydeligt for mig, at de ikke ønskede at have os med. En af mine kollegaer, som jeg ved fik den her individuelle orientering, fik i øvrigt at vide, at det eneste, der blev sagt på den orientering, det var, at man skulle være respektfuld, og man skulle holde sig til dagsordenen. Så det synes jeg var meget mærkeligt. Og det synes mine kollegaer også, flere af mine kollegaer også. Så det resulterede i en længere debat ind i en af vores interne chats, hvor at, der var nogen, der udtrykte deres følelser om, at de stod rigtig ubehagelige og blev udelukket for de her almindelige møder. Og det resulterede i, at der var en anden ansat, som var ret ubehagelig over for dem, skrev rigtig grimt til dem. Og den ansatte har i øvrigt, i hvert fald hvad jeg ved, ikke mødt nogen konsekvenser af de her ret ubehagelige, respektløse beskeder, de sendte derinde, og arbejder i hvert fald stadig i Dyrenes Alliance. Jeg går ind i den her chat lidt senere, eller i den samtale lidt senere, og forsvarer de her kollegaer, som har sagt, at det har været ubehageligt. Og i den besked, jeg skriver, der skriver jeg blandt andet, at jeg synes, det er ret tydeligt, at vores ledelse, de mangler evner til at håndtere økonomi og konflikt. Og det skulle jeg aldrig have skrevet, fordi det er den sætning, der fik mig fyret for Dyrenes Alliance. Cirka en uge senere, så modtager jeg et opkald fra en jurist, der fortæller mig på vegne af Dyrenes Alliance, at jeg er blevet bortvist fra min stilling på grund af illoyale ytringer mod ledelsen. Og til jer, der ikke har prøvet at blive bortvist før, det havde jeg heller ikke, fra jeres stilling, altså ikke fyret, men bortvist, så betyder det conveniently nok for Dyrenes Alliance, at man ikke skal betale en løn i min ellers 3 måneders opsigelsesperiode. Og ja, jeg var bare i chok. Jeg fik den her bortvisning kort efter en af mine andre kollegaer også var blevet fyret. En kollega, der ellers var blevet forsøgt presset til at overgå til en frivillig stilling, og da de ikke ønskede det, så blev vi fyret fra deres stilling. Så gik der ikke så lang tid, så fik jeg det her opkald fra den jurist. Så ja, jeg er blevet bortvist fra Dyrenes Alliance, fordi jeg er illoyal mod Dyrenes Alliances ledelse. Samme dag, lidt senere, et par timer senere, så modtager jeg en e-mail fra Dyrenes Alliance, hvor der står, at jeg også er blevet ekskluderet for at have brudt deres samværspolitik. Jeg får ikke noget mere konkret at vide, end at jeg har brudt en paragraf af deres samværspolitik. Ikke nogen konkrete eksempler, ikke hvad jeg skulle have gjort. Præcis det samme, jeg oplevede i øvrigt, som da jeg fik den skriftlige advarsel tilbage i februar måned i år. Og jeg er ikke den eneste, der har oplevet at få advarsler eller eksklusioner fra Dyrenes Alliance uden konkrete eksempler. Jeg fik den her eksklusion og ikke rigtig fik nogen forklaring om hvorfor, og det er jeg ikke den eneste, der har oplevet. Det ved jeg, der
der er flere, der er oplevet i den her periode, både med skriftlige advarsler og eksklusioner. Dagen efter, at jeg er blevet bortvist og ekskluderet, så bliver jeg også blokeret fra alle Dyrenes Alliances sider på Facebook, inklusiv veganerudfordringen. Det ved jeg ikke, hvorfor skete. Jeg har ikke haft nogen interaktioner med dem på sociale medier i den her periode overhovedet, andet end jeg sandsynligvis har liket nogle opslag. Så det ved jeg ikke, hvorfor det skete. Det synes jeg bare var lidt mærkeligt. Da jeg skulle ind og aflevere mine ting i Dyrenes Alliance, sådan de små ting, jeg nu havde, der tilhørte dem, og nøgler til kontoret og sådan noget, der fortalte jeg dem, at jeg ville komme om aftenen, så jeg ikke kom, mens de var på arbejde, for jeg synes, det var lidt ubehageligt, at jeg skulle løbe ind i den. Og det havde de ligesom skrevet, at de havde modtaget den e-mail. Og det fandt jeg også ud af, at de havde, fordi da jeg kom ind på kontoret for at lægge mine ting, der havde de sat et kamera op, der pegede direkte over mod, hvor mit skrivebord var. Så de havde sat et kamera op for at holde øje med mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det, andet end jeg har lyst til at dele det, fordi jeg synes, det er bare så absurd og ubehagelig en oplevelse af sådan, ja, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige til det. En anden ting, jeg også har lyst til at sige, det er, at jeg fandt ud af, fordi jeg har haft min fagforening involveret i det her, fandt jeg også ud af, at jeg skulle have været udbetalt pension. Det står der i min kontrakt, mens jeg har været ansat, og det har de ikke gjort overhovedet. Og det var også tilfældet for i hvert fald en af mine andre kollegaer. Det har jeg så endelig nu fået udbetalt efter en lang kamp sammen med min fagforening. Der er også sket det, at efter at de har bortvist mig, så er de fortsat med at bruge billeder af mig på deres sociale medier, på deres hjemmeside til promovering af jobs og events. Det skrev jeg ret hurtigt til dem, at det følte jeg mig ikke tilpas med, at de gjorde. Men det tog hele 3 gange, at jeg skulle sende e-mails til dem med screenshots og diverse ting, før de stoppede med at bruge mit ansigt til at promovere events. Og jeg ved ikke, altså det er jo små ting måske, men for mig føles det ekstremt respektløst at gå igennem sådan en lang proces her, og så fortsætte med at bruge billeder, hvor jeg og flere af mine andre kollegaer, som heller ikke har haft gode oplevelser, er på, til at promovere dem selv. Det føles bare rigtig, rigtig ubehageligt. Ja, altså jeg er jo ikke den, som jeg lidt har sagt, så vil jeg sådan slutte af med at sige, at jeg er ikke den eneste, der har været udsat for det her. Det har ikke været en hets mod mig på nogen måde. Jeg kan ikke tale på vegne af de andre. Jeg har ikke lyst til at gå ind i nogle konkrete sager, fordi det er ikke min historie at fortælle. Det må de andre gå ind i, hvis de har lyst til det. Men jeg vil sige, at jeg ved, at i forbindelse med alt det her, der er vi 3, der er blevet fyret. Der er 3, der har sagt op på grund af det her, og der er i hvert fald 1 frivillig, der er blevet ekskluderet fra foreningen. Og herudover et utal af skriftlige advarsler og så den slags. Og det er bare det, jeg ved. Der er sikkert ting, jeg slet ikke ved, som er sket. Og ja, så sent som i går, der lærte jeg om nye, ubehagelige ting, der er sket for en af mine tidligere kollegaer. Så det fortsætter, og det er sådan en mærkelig følelse af, at man tror hele tiden, at det her det afslutter, og så bliver der ved med at komme noget nyt op. Og det har også været en af grundene til, at det har taget mig noget tid at sætte mig ned og lave den her video, fordi der simpelthen bliver ved med at ske nye ting i det her, og jeg ved ikke, hvad jeg skulle inkludere, og der er helt vildt meget, jeg ikke har fået sagt her, for der er så mange detaljer af det her, det har været så vild en oplevelse. Men altså, jeg var også lidt til at runde af og sige sådan, at jeg ved jo godt, jer der kender mig, ved godt, at jeg er en ret direkte person. Det ved jeg godt, jeg er. Jeg har en lille smule selvindsigt. Og det har jeg også haft nogle gode samtaler med Dyrenes Alliance omkring ledelsen, helt siden starten af min ansættelse. Og jeg har også ret langt hen ad vejen gjort mit bedste for at lægge lidt låg på den her side af mig, som er direkte. Men altså, jeg kan slet ikke forstå, hvordan. For det første, så er det ikke kun mig, det er gået ud over. Jeg har arbejdet sammen med mange kollegaer, som har oplevet konsekvenserne af det her, som er meget sødere, end jeg er. Altså, det er jo min bias-version af det, men jeg har virkelig ikke en oplevelse af, at jeg har handlet på nogen måder, der skulle retfærdiggøre
det, der er sket. Og jeg vil sige, jeg er blevet bortvist, fordi jeg har været ytret mig illoyalt mod ledelsen ved at sige, at de ikke har evnen til at håndtere konflikter og økonomi. Og det står jeg altså ved. Det kan godt være, at de synes, det er illoyalt, men jeg føler, at med det, jeg har fortalt jer her, at det for de fleste må være ret tydeligt, at de har nok ikke evnen til at håndtere økonomi og konflikter. Jeg synes ikke, det er en kontroversiel ting at sige i den her situation. Og ja, altså, jeg har arbejdet på rigtig mange lorte arbejdspladser, og jeg havde aldrig troet, at den værste af dem skulle være en organisation, der eksisterer for at kæmpe for dyrerettigheder. Men sådan blev det. Det er virkelig underligt, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre af mig selv. Men altså, jeg arbejder ikke længere i Dyrenes Alliance. Nu ved I det alle sammen, og I ved hvorfor. Og i virkeligheden, så er det nok meget godt, fordi det har mine oplevelser der har i ret lang tid været rigtig, rigtig dårligt for mit mentale helbred. Så ja, gør med den her information, hvad I har lyst til. Lyt til det. Lad være med at lytte til det. Tro på mig. Lad være med at tro på mig. I er altid velkommen til at skrive til mig og stille spørgsmål, så skal jeg svare så godt som jeg kan. Men nu vil jeg forsøge at lægge det her bag mig, og så fortsætte med at kæmpe for dyrefrigørelse. Fordi den kamp, den fortsætter selvfølgelig stadig lige meget, hvad der sker. Tak fordi I har lyttet med, og I må have det rigtig godt. Jeg håber, at I vil fortsætte med at kæmpe for dyrene sammen med mig.